jeg elsker tryllekasser. Og jeg har lige fået en ny en hjem. Det er den her. Der er pile på, som jeg kan se. Det betyder, at man simpelthen kan dreje den for eksempel i den her retning. Der er også en, som man kan dreje i den her retning. Faktisk, så kan jeg dreje den her æske præcis i hvilken retning, jeg måtte have lyst til at dreje den i. Hele dagen og lige så lang tid, jeg har lyst til det. Er det ikke dejligt? Ja. Sådan er det at være inde her med en tryllebutik. Jeg kan også vende bunden i vejret på den og åbne sådan her af bunden dernede. Det er lidt upraktisk. Man kan også vende den rundt og åbne den sådan her. Skål og god weekend.